Det er onsdag morgen lige nu, og jeg er på vej op mod laboratoriet. Så planen for i dag, det er, at jeg skal op til et gruppemøde, og så skal jeg passe nogle neuroner for en, som er på barsel lige nu. Ja, det er så planen for i dag. Mit navn er Mia, og jeg læser medicin på 8. semester her på AU. Og jeg har faktisk ikke vidst, at jeg gerne ville forske, og jeg vidste, at det skulle have noget at gøre med mennesker og medicin. Og jeg blev så koblet op til en postdoc, som lærte mig op, og siden da der har jeg arbejdet med forskellige cellemodeller, som jeg har testet sådan en potentiel ny Parkinsons medicin på. Inden jeg begynder at arbejde med cellerne, så plejer jeg til at kigge på dem i mikroskopet først. Bare for at se, at de stadig er der, og de ikke er døde, og at de ser fine og sunde ud. Så klokken er ved at være 9 nu, og jeg tænker, at jeg går ned mod gruppemødet. Og det her ugentlige gruppemøde er ligesom sådan, hvor at folk fra forskningsgruppen, de kan præsentere, hvad det er, de har gang i lige nu, eller hvis der er kommet nogle nye data eller resultater. Så jeg er på vej over til Dendrite Internal Meeting, som bliver holdt cirka hver anden torsdag. Og det er sådan, hvor at de forskellige forskningsgrupper, der hører til Dendrite, de skiftes til at præsentere noget af det forskning, de laver. Som studerende, der synes jeg, det er virkelig fedt at være en del af en forskningsgruppe. Det giver en masse muligheder, og hvis man er interesseret i at blive en del af en forskningsgruppe, så synes jeg egentlig bare, at man skal tage kontakt til en, som man ved forsker i et eller andet. Det kan være efter en forelæsning. Og så skriv til dem, og altså det værste, der kan ske, det er jo, at du får et afslag. Jeg synes bare, man skal give det et skud.